Storms Bakhus er ved at blive forvandlet til et mad-mekka, hvor at man kommer til ind i et helt kulturunivers af forskellige madboder, kreative erhverv og diverse drikkevarer. Hvornår forventer I, at I kan byde de første indenfor? Ja, vi vil jo rigtig gerne åbne hurtigst muligt, men alle gode ting tager tid. Realistisk set så er det nok en gang i løbet af juli eller august. Jeg tror, at fynboerne i lang tid har skrevet på, at der skulle være sådan et samlingspunkt, hvor man kunne komme ud og få nogle kulturelle oplevelser og noget rigtig god mad for mange forskellige verdenshjørner. Og ikke mindst noget lokalt fra Fyn, så vi kan se det fra den bedste side af. Så jeg tror helt sikkert, at der vil være opbakning til at komme herned og se, hvad det er, vi har at byde på. Vi har jo længe haft udkig på den her bygning, og lige specifikt Storms Pakhus danner det helt perfekte bindeled mellem havnen, Dok 5000, havnebadet og så bycentrum eller bykernen, nu når vi har fået byens bro. Så vi har jo længe synes, at der var et tomt område mellem havnen og mellem bycentrum, og kan vi være med til at tage de to ting tættere på hinanden, så tror jeg, at alle bliver glade.